Det er med et dumt sted at insistere på sharia-regler, medmindre det selvfølgelig gør fodbold bedre. I kan selv vurdere, for vi er kommet i besiddelse af et klip fra en sharia-fodboldkamp. Så er vi klar til topkamp her på Isis Arena på denne flotte sommerdag. Det er vi nemlig. I dag spiller Real Madrid mod Tottenham Spurs. Og der bliver kampen råbt i gang. Ja, han dribler, sender den videre ind til angriberen, men han ligger op. Nej, det er 5. gang i dag, og hans holdkammerater er rasende på ham. Forståeligt nok. Det er uprofessionelt. Det er direkte uprofessionelt. Nu har Tottenham bolden, når de løber mod mål, men bliver taklet bagfra. Det her kan dommeren ikke lide. Og ja, han dømmer stening. Au. Den var ikke god. Der bliver taget et godt tilløb, og han rammer! Ej, for satan. Den næste mand kommer frem. Hvad sker der nu? Og en mere lige milden. Ej, det er 3 træk nu. Nej, nu sker der noget andet. Nu dommeren gør det også. Ej, det er simpelthen stening af hele modstanderholdet. Kampen er sat gang igen, og Real Madrid kører et flot kontra. De skyder udefra, og der er mål! Der er mål! Nej, der er mål! Og der kommer automatriflen frem, og Venstre elsker det. Her kommer hans holdkammerat ind med en bazooka og lykkeønske. Ej, hvor ser det godt ud. Det er en fryd at kigge på. Kan Tottenham Spurs komme tilbage i kampen nu? Det bliver spændende at se. Real Madrid har allerede bolden igen, og de skyder på mål, og målmanden tager bolden med hænder ud for feltet. Jeg tror, der bliver dømt. Ja! Af med hånden, siger dommeren. Af med fucking hånden. Så skal der svinges med økser, og han rammer lige på hånden. Nej, et drømmehug. Og spillet er i gang igen, og det ser ud som om, der er en del tumult på banen. Men nu sker der noget uventet. En streaker løber på banen. Nej. Det er en skamplet for sporten. Og ja, man kan se hendes ankler. Det her. For satan, det er dommeren rasende over det her. Slet ikke i orden på nogen måde. Nej. Nu er det altså 3. gang, at kampen den må være blevet stoppet. Og lad os se, om vi kan få lidt spil i gang igen. Nej, der kommer... Der bliver taklet hårdt ind fra højre. For satan en takling. Der er ikke noget tilbage af nogen af dem. Det var altså den venskabskamp mellem Real Madrid og Tottenham Spurs. Vi håber, I vil se med næste søndag, når vi sender endnu en dejlig kamp.